For mig er Oddens skole fællesskab, samhørighed, natur og masser af gode venner. Jeg har altid elsket at gå på den her skole. Den får mig til at føle mig fri, fordi jeg er meget i naturen. Og jeg oplever fællesskaber på tværs af klasserne, på tværs af alder og generationer. Vi opholder os meget udenfor. Vi er meget i skoven. Vi er meget på stranden. Og vi lærer om biodiversiteten her i området. Oddens skole er for mig natur og hav og venskab.